Jeg kan jo finde optimismen i, at der faktisk blev vedtaget et dokument, og alle lande har forpligtet sig på en eller anden form for ambition. Det dårlige ved COP21 er, at man kan imødese en stigning på måske 3,5 grader Celsius, hvis det er, den bliver gennemført, den her aftale. Der er en ambition for det første. Det andet er, at man hver femte år skal evaluere det mål, man har lavet, og det vil betyde, at man får stillet skrappere krav. Så alt i alt, så er vi lidt på skiderne, og vi har ikke taget det rigtig alvorligt, og vi tager det stadigvæk ikke rigtig alvorligt. Så på den måde kan man sige, at jeg er udpræget pessimist i den her sammenhæng. Vi er med til debatmødet om klimapolitik, konsekvenserne af den globale opvarmning og noget om, hvad der skal til for at undgå, at klimaforandringerne kommer ud af kontrol. Og derfor betyder det noget, om temperaturen stiger 1,5 grad, 2 grader eller det vi værste scenarie, som er 3,7 grader lige nu. Hvorfor kunne jeg så alligevel være glad for, at landene meldte mål ind, selvom vi havnede på 3,7? SF Fyn har inviteret partiformand og klimaordfører Pia Olsen Dyhr og den fynske billedhugger Jens Galschiøt, fordi de på hver sin måde var involveret i FN-klimatopmødet COP21 i Paris i december måned. Pia Olsen Dyhr var som folketingsmedlem en del af den officielle danske delegation indenfor på selve mødet. En Skalsøt var udenfor med i forskellige NGO-aktiviteter, blandt andet sammen med Verdensnaturfonden, der var med til at sponsorere en stor klimaskulptur, og en isbjørn er spidt på toppen af en graf, der viser udledningen af CO2 i atmosfæren de sidste 200 år. Så stiger den her graf sådan her, helt herop. Det er hvad hedder, topmødet i Paris i december, der så grafen sådan her ud. Så der er sket en kolossal ophobning af, man kan sige, at vi har brændt måske millioner eller milliarder års produktion af træ af i løbet af ganske få, eller ganske få over 100 år cirka. Klimatopmødet COP21 var imødeset med store forventninger til, at det skulle være nu, at der skulle indgås de forpligtende aftaler om reduktion af drivhusgasser, der løb ud af sanden ved COP15 i København i 2009. Og elementer, der havde næret en optimisme forud for COP21, var, at klodens særklasse, største CO2-syndere, USA og Kina i 2014, gav håndslag på, at de ville medvirke til en klimaaftale, og at man forud for mødet havde fået alle FN's medlemslande til frivilligt at komme med nationale reduktionsmål for de kommende årtier. Så selvom videnskabsmændene i FN's klimapanel havde beregnet, at de indsendte reduktionsmål ikke ville holde den globale temperaturstigning nede på de 1,5-2 grader frem mod 2050, der er beregnet som det magiske skæringspunkt, der hvor klimaforandringerne kommer ud af kontrol og bliver selvforstærkende, je n'entends pas d'objection. L'accord de Paris pour le climat est accepté. Ja, så var der nærmest en euforisk stemning indenfor på topmødet sidste dag, da det lykkedes at få 196 lande til at underskrive en aftale, der med virkning fra 2020
har en ambition om at reducere den globale udledning af drivhusgasser. En aftale, der er skeptikere kaldt vag, fordi der mangler forpligtelser, men også en aftale, hvor optimisterne lægger vægt på, at den skal revurderes hver femte år. Jeg tror ikke på, at det kan lade sig gøre at undgå en 2% eller 2 graders stigning, og alle, jeg snakker med, når man hiver dem ud i baglokalet, uden at publikum er til stede, også alle miljøfolk, ja, så spørger, tror du virkelig på det her? Så siger de alle sammen, nej, men der er ingen, der siger det offentligt. Og det er det helt store problem, fordi hvorfor gør de ikke det? Fordi vi skal bevare optimisten. Men man kunne også sige, at det er en form for forførelse, hvis man lader som om, at den måde det går, at det ikke er så slemt, at vi kan vækste os ud af det, at vi kan lave fantastiske eventyr, og vi kan producere os ud af det. Jeg tror heller ikke. Hvis jeg siger, at jeg ikke tror på det, så kan jeg jo ikke kæmpe for, at vi kan nå derhen. Så har jeg lagt mig ned og sagt, okay, nu der er ikke noget at gøre. Jeg kan være i hovedets vidner, jeg kan være blandt de sidste dage selv. Jorden går alligevel under, og så kommer jeg afsted. Altså nej, sådan er det jo ikke, fordi man ikke tror, at det, fordi man, hvad hedder det? Jeg tror, det bliver rigtig svært. Videnskabsmændene i FN's klimapanel, der blev oprettet tilbage i 1988, har nu igennem 3 årtier advaret imod konsekvenserne af den globale opvarmning, der stiger år for år. Konsekvenser, der allerede nu er tydelige flere steder på kloden. Isen ved polerne er i gang med at smelte og forårsage havvandsstigninger, der truer lavtliggende landområder. Ikke kun små øgrupper i Stillehavet, men også folkerige nationer som Bangladesh og Vietnam. Den globale opvarmning forårsager også ørkendannelser, der på et tidspunkt vil nå frem til højsletterne i sydeuropæiske lande som Spanien og Frankrig. Samtidig med at indholdet af CO2 og andre drivhusgasser i atmosfæren forårsager forsuring af havene med den konsekvens, at koralrev dør og fiskebestanden mindskes, imens at ekstremt vejr med hedebølger, voldsomt nedbør og orkaner bliver mere og mere hyppigt. Når der nu, hvad hedder det, klimaforandringen sætter gang, så tør Alaska for eksempel. Og så vil det sige, at permafrosten tør, og så kommer der noget, der hedder metan ud af. Det bliver frigivet. Metan er en drivhusgas, der måske er 20 gange så slemt som CO2. Det ryger op i luften og er med til at forstærke det. Så sker der, og så bliver varme endnu mere. Så hvad hedder det, kommer der endnu mere metan op, og det hedder feedback-processen. Det vil sige, at de hele tiden kører rundt de her processer og forstærker hinanden, uden at vi overhovedet har kontrol med det. Og det er det, der sker ved 2 grader. Det er derfor, man har sat den her ved 2 grader temperaturen, så vil feedback-processerne i virkeligheden begynde at køre rundt i gang. Og de er formentlig allerede i gang. Så det, jeg forudser, eller det, der er det farlige ved det her, det er, at der går nogle gigantiske feedback-processer i gang på hele kloden, alle mulige steder. Og det kan vi simpelthen ikke styre. Det vil sige, at de her klimaforandringer løber fuldstændig løbsk. Men alligevel så har de politiske ledere igen og igen tøvet med at handle imod det, der forårsager udledningen af CO2 og andre drivhusgasser. For eksempel så bruges størstedelen af EU's landbrugsstøtteordninger på at fremme en ikke klimavenlig landbrugsproduktion, imens andelen af verdens energiproduktion langt overvejende stadig kommer fra CO2-producerende fossile brændstoffer som kul og olie. Men udover det er der jo også hele vores levevild. Vi spiser for eksempel oksekød, så var, det lyder faktisk idiotisk, men køerne putter, og det giver faktisk metan op i luften, som er problemet. Vi sejler, vi kører tingene rundt med store lastbiler, som bruger olie, så det er ikke kun energiproduktionen. Det er varmeproduktionen, det er produktionen til helt den måde. Det koster også penge. Man skal forestille sig, en vindmølle er jo ikke bare sådan neutral. Det kan godt være, det skal jo graves op. Alt stål skal graves op, alt stål skal varmes op. Hvad hedder det? Plastikken skal laves til vindmøllerne osv. Det koster rigtig meget CO2 bare at lave en vindmølle. Så selvom man laver energifri eller CO2-fri produktion, så har det kostet rigtig meget energi at lave vindmøllen. Så det skal der også være plads til. Så alt i alt, så er vi lidt på skiderne. Og vi har ikke taget det rigtig alvorligt, og vi tager det stadigvæk ikke rigtig alvorligt. Så det der med, at vi kan vækste os til en lysere fremtid, og det bliver et eventyr, som både Pia Olsen Dyhr og alle mulige andre snakker om, det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror ikke, den holder. Den holder ikke. Du skal ikke droppe din iPad, du skal ikke droppe din rejse til Gran Canaria, og du skal ikke droppe dit oliefyr osv., fordi vi bare laver noget andet, så kører det. Så der er ingen af os, der bliver skadet, samtidig med, at vi vil have Kina og Afrika og alle mulige op at stå. Det er
fandme et eventyr, som er, er som tilhører H.C. Andersen. Men det er jo et eventyr, det der er sket. Men jeg tror, vi kan nå meget med nye teknologier, det må jeg erkende. Når man ser på, hvor hurtigt vi udvikler teknologier, når det virkelig brænder på. Altså, det er bare... Prøv at tænk på computeren, eller iPad'en, eller iPhone, hvor få år der egentlig har været til at udvikle det. Jeg kan godt huske, da ambitionen var at sige, at en dag har vi et fjernsyn, man kan tale til. Men det har vi sådan set i dag. Tænk, hvis vi havde samme ambition på klimaområdet, at på, lige om lidt skal vi nå sådan og sådan, og så arbejder vi politisk, men også som virksomheder imod det, så tror jeg sådan set, vi kan nå det. Jeg accepterer ikke det der med, at nu skal vi alle sammen holde op med at spise kød, eller jeg tror, det er godt, at vi har flere kødfri dage. Det tror jeg også er godt ernæringsmæssigt. Men jeg tror ikke, at det er noget, vi på Christiansborg skal beslutte. Eller for den sags skyld, at nu skal alle gøre det for eksempel lige på min måde. Der tror jeg sådan set, at vi er nødt til at sørge for en god politisk ramme, og så tror jeg, at folk gerne vil tage et ansvar. EU-kommissionen har en målsætning om, at Europa i 2050 skal have reduceret sin udledning af drivhusgasser med 80-95%. Målet i forhold til 1990-niveau. I Danmark er der en bred politisk energiaftale, som har det formål, at energisektoren skal være helt fri af fossile brændstoffer i 2050, og i 2014 vedtog et folketingsflertal en klimalov med en ny målsætning om, at Danmark skal reducere udledningen af CO2 med 40% inden 2020. De gode spørgsmål er selvfølgelig, hvordan man når frem til målet. Der er for længst udviklet teknologier, der kan udnytte vedvarende energikilder, som især sol og vind. Der er også stor viden om, hvordan man kan spare på energien, både i produktionen og boligen, og elbilen er opfundet. Men selvom der ikke er lang tid til 2050, så lever den vestlige verden stadig middelklassedrømmen med velstand og mere og mere forbrug fuldt ud, imens den samme drøm trives i store og folkerige økonomier som Kina, Indien og Brasilien, hvor de politiske ledere på linje med de fleste politiske ledere i Vesten har et primært politisk mål med øget vækst, der kræver mere forbrug og produktion af energi. De tiltag, vi har, er ikke bare tilnærmelsesvis store nok. Vi skal simpelthen stoppe med at udlede CO2 i atmosfæren. Det er meget, meget vanskeligt. Vi skal stoppe her. Forestil dig, hvor meget der skal gå i stå for at stoppe det her. Så det her handler om, at det er en meget, meget, meget stor omlægning af al vores produktion, al vores måde at køre på, al vores måde at producere energi på, al vores måde at spise på, alting. Det skal vi i gang med. Det er kæmpe arbejde. Det er ikke bare sådan, så kan vi lige rette lidt, og så kan gymnasieeleverne tømme papirkorgen, og var det godt, og så genbruger vi også træet og sådan noget. Ikke? Og så kan vi alle lærere sidde og klappe i hænderne og sige, gud, hvad er det økologisk bevidste? Det her handler om noget andet. Det er jo de samme mennesker, som samtidig sidder og bruger iPad og skifter iPad hver anden år. De skifter iPad tiere, end jeg skifter underbukser her. Ikke? Så den der globale bevidsthed er der kun sporadisk. Det er det, der er problemet. At tro, at det her kommer til at være nemt, eller tro, at vi kun ved at skræmme hinanden til det, kommer til at komme i mål. Jeg tror sådan set, det der er vigtigt, det er, at vi også har et håb om, at de forandringer, vi skaber, det betyder sådan set også, at vi får en bedre planet til vores børn og børnebørn. Som nævnt, så har videnskaben i FN's klimapanel nu advaret mod konsekvenserne af den globale opvarmning igennem 3 årtier. Men hvor man i forbindelse med andre truende kriser, som for eksempel den økonomiske krise i 00'erne eller de aktuelle flygtningestrømme ind i Europa, hurtigt kan etablere en slags krisebevidsthed, der medfører akutte politiske handlinger, så kniver det stadig med at iværksætte det, der skal til, for at undgå, at den globale opvarmning og klimaforandringerne kommer ud af kontrol og skaber flere hundrede millioner af klimaflygtninge inden udgangen af det 21. århundrede. Jeg tror, der er mange, der har oplevet det, når de har oplevet, deres huse var oversvømmet, at det bliver alligevel en lille smule mere tilstedeværende, at der, det her faktisk har nogle helt reelle konsekvenser. Altså, klimakrisen er ikke til stede i ens dagligdag. Jeg tror, den er det i stigende omfang, fordi vi har oplevet oversvømmelser, og folk har set, jeg har altså vand i kælderen, der kommer meget mere vand, og konsekvenserne er reelle. Men jeg tror, at det der med, at man oplever det meget, meget nærværende, det er med til at åbne øjnene for de klimaudfordringer, vi står med.
Det handler om, at man er bevidst lige omkring sine egne ting, sin eget hus, sit eget, hvad hedder det, forbrug, sine egne ting. Det kan man godt til nogenlunde overskue. Får man penge? Er der krise? Mister ens aktieværdi? Et land? Sådan noget. Det kan man, den del kan man godt nogenlunde overskue og også reagere på. Det her, det store problem med klimaforandringen, det er, at det er en gigantisk ændring, der skal ske for alle på én gang. Og hver enkelt menneske er kun en lille, bitte brik i det her. Og den bevidsthed har vi ikke. Vi agerer ikke som samlet menneskehed. Vi agerer i virkeligheden som 7 milliarder enkeltindivider. Så skal vi enige om det. Så måske er menneskeheden, kan man sige, røget op imod deres egen biologi. Vi er ikke i stand til at få en global bevidsthed, som handler om hinanden. Det er jo tydeligt bare i forhold til flygtningediskussionerne her, der er for tiden her, ikke? Altså, kan man sige, et hver vil jo vide, at grunden, hvis man bare sætter sig lidt ind i det her, så vil man vide, at grunden til, at der er de her flygtninge, så er det jo fordi, at vi for et år siden skar alt eller store dele af ulandsbistanden, ikke i Danmark, men i hele taget vestlige verden, til flygtningelejrene i Syrien og Jordan og sådan noget, som gjorde, at folk ikke kunne være der mere, og det udløste flygtningestrømmene. Nu sidder vi her og piver. Altså selv sådan nogle fuldstændig logiske, små, bitte ting, er vi ikke engang i stand til. Jeg snakker om nogle globale bevidsthed, så det er måske derfor, at det er meget lettere for os at reagere på nogle små ting. Og det er jo der, og det er det, man skal bruge politikerne til, som gerne skulle udvikle den der bevidsthed. Men det er de tilsyneladende ikke i stand til, det må man nok sige. Og befolkningen er heller ikke i stand til at stemme på dem, der har en global bevidsthed. Vi vil ikke, fordi det kommer til at gå ud over os selv, og det er vi ikke meget for.